Lenevut. Snot som mør kong jeg. Den længe med, den bliver vort, når den går på et long tun. Kæmpe long tun, du ser på dig. Jeg skal komme og lære den af mat mod. Jeg kommer du på sådan fatto. Fatto, nu har han vandet. Nå, hvor er det der med du da? Skal du have den? Hvad skal du have? Skal du have? Utta, utta. Nå, utta. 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 Då ska jag hämta. Mina mammor. Han hämta. Den är så fin kutten. Men jag hämta en utta. Men han du spiser. Jag ska spisa här, mammor. Jag ska spisa här. Den är så fin kutten. Læn, den er så fin, når man mund. Dukker, så kan han komme hen der igen. Altså, han skal komme hen der igen, du da. Han må da gå ved mat. Han ligger ud. Han ikke spiser. Men han skal ikke lade mat at få. Nej. Han kommer hjem. Han ligger kommer, man mund, når han kommer hjem. Han må da du have at spise. Nu må vi spise med gud, og så gå på skogen. Det er længe i dag. Det er ikke fin ute. Nu var det ikke fin, var det længe. Men det var lige meget så. Kan du se det? Se på. Er det vort? Jeg kunne jeg tøtte kun her med. Jeg vil bare se med håret din. Det bliver vort og håret din. Er der meget mund blåse her? Er den her nede, der er så vort så? Kan ikke gå langt truen du da? หันมาหาคุณยายหน่อยเลยมาดูหน้าหน่อยสิขอดูหน้าหน่อยเปียกปะ